Du fylder rundt 100 år. Hvad ønsker du dig i fødselsdagsgave? Ja, se, nu kommer vi til noget meget væsentligt, og det er, at jeg ønsker mig intet i fødselsdagsgave. For jeg har alt det, som jeg har brug for i dette liv, og lidt til. Og jeg har ikke, det eneste, jeg mangler, det er plads. Og jeg ønsker mig heller ikke blomster. Det eneste, jeg mangler i mit liv, det er plads. Alle mine fødselsdage er gået med, at mit hjem, det lignede et gravkammer. Hvor den buketter for tusinder af kroner stod og sænkede hovederne. I kender godt, hvordan roser de gør sådan hernede, ikke? Og dør for næsen af en, og blomstervandet lugter. Chokolade? Nej, tak. Fordi det bliver man bare fed af. Og hvis nogen skulle finde på at skrive til dig? Hvad? Hvis nogen skulle finde på at skrive til dig? Jamen, det er jo pænt af folk, men helst ikke for langt. Helst ikke lange håndskrevne breve, som jeg allerede har sagt. Vil du også undslå dig at få nogle hurraer? Nej, hurraer må I godt råbe, hvis I gider. Men helst ikke for tidligt om morgenen.